Tag et billede af det. Jeg må lige prøve at se din ryg. Nej, ryg. Nej! Må jeg se? Skynder. Det skal jeg lige have. Pedobær. Det er Claus. Helt at sige hej, Claus. Ja, jeg tager det nu. Ræk på den, men det er vandplasseret, Claus. Jeg kan godt få det. Skal jeg skrubbe det? Skal jeg skrubbe eller hvad? Så der. Det kan det godt. Nå, så skal nazi-tegnet af først, så. Ja. Nej! Fuck, det sidder godt fast, det der. Ja, det kan jeg godt være. Ja, det er godt sådan. Det var lidt dumt. Prøv at lade være med at spænde skuldrene, så jeg kan skrubbe det ordentligt. Tænd lige for vandet. Skal jeg slække på? Nej. Kan du godt få det? Ja, ja. Jeg kan bare lidt mærke, at vandet løber ned i crack. Du er blevet helt rød, mand. Der kommer sådan... Der hvor der er, han er tegnet, ikke? Der kommer det... Det er jo 2 sekunder. Jeg bliver nødt til at skrubbe det, jo. Ja. Nå, du har ikke engang fået taget halvdelen. Det er fedt. Ej, hvad fanden? Du har jo på. Ja, det er ikke. Jeg vil lige filme det, mens. Prøv lige at stille dig hen i lyset. Lyset? Nej, prøv at være ryggen, mand. Du er helt rød. Au!